En rygter. Åh, hvad? Nå. Du kan... Ja, jeg er sikker på, det er ikke mig. Ja, hold op. Oh, ej, ad, Michael, jeg trådte på noget. Jeg trådte i noget lort. Ej, ad, Michael. Din skridtede nå. Wow, så er jeg bare tilbage. Wow. Raccoon RP. Du er nummer 2 i køen, din Adam. Tilslutter, kan du fatte det? Syg nok søve. Jeg kan godt lide den. Jeg kan godt lide, at de ikke er så professionelle herinde. Det er altså fedt nok. Fordi de fleste server, så hver gang du joiner, så er det sådan noget med ah, velkommen til serveren, jeg håber du nyder dit ophold. Nå, det står også der. Nå, okay, lige meget. Dårligt eksempel, okay, dårligt eksempel. Men det er sådan, der er så mange servers, de prøver sådan at holde det så professionelt. Og det er sådan, slap nu af, det er bare en 5M-server, altså. Hvorfor begynder musikken nu? Vores hjemmeside, ikke nogen endnu. Vores Discord, så et screenshot. Ses, bror, have det sjovt, elskede. Ej, jeg kan godt lide den her, de griner nok. Dem, der har lavet den her server. Jeg håber ikke, I bliver bandet her nu. Det vil være lidt nederen. Jeg kan godt lide dem. Jeg kan godt lide dem. De er sjove nok. Summer dem og stykket så lidt om. Ej, jeg ødelægger hele sangen der. Jeg sagde ikke et eneste ord rigtigt jo. Hvorfor kan jeg ikke finde noget sejt tøj herinde? Ej, hvor har de meget bandetøj. Du har jo ikke taget noget tøj herinde, uden at det bandes. Åh, den der. Fandme i orden. Hvad fanden er der galt med ham der? er du okay? Er du okay? Hallo? Hallo? Åh, jeg fik et chok. Jeg kan høre mig selv. Hallo? Hallo? Ej, nu har jeg lige ligget, hvordan min mikrofon lyder inden... Nej! Det var din skyld. Ej! Ej, det skal jeg sige til noget mig med den mikrofon der. Du skal ikke sige, at jeg skal gå væk! Ej, du er grim i virkeligheden, du er. Men jeg gør det selv. Det er bare ikke sjovt, når det går ud over en selv. Det er kun sjovt, når det går ud over andre jo. Det er jo ikke sjovt, når det... Ej, jeg skal altså lige... Nej! Kom nu op ad trapperne! Der er bankeøveri derinde. Tror I, de har glemt at låse deres bil? Nå, lige meget. Jeg er faktisk i gang med en lidt længe, eller en lidt anderledes video. En lidt anderledes video. Håber jeg snart er færdiggjort. Det er sådan en video, hvor jeg skal skrive manuskrift og alt muligt, så det er sådan lidt. Jeg håber, den bliver fed. Det er ikke noget, jeg har prøvet før nemlig. Kun sådan én gang. Stop nu, man! Hvorfor er alle så sure henne? Prøv se! Hvad er det her? Hold kæft, en tung dør det her. Ja, så der er sådan, der er 43 inde, men jeg kan ikke rigtig... Åh, oh, der kører en der. Ham fanger vi ikke. Men ja, der er sådan 43 inde, men jeg kan ikke rigtig finde nogen, udover sådan... Der står en masse herinde. Nu prøver vi lige at få løftet ham, der kører der. Nå, det er heroppe folk, de er. Der er en politimand, der kommer i håndjern. What the fuck? Ham her, han ryger altså lige. Ui, altså, jeg kan ikke finde nogen her den. Kun den der admin-sag, og så dem der, jeg lige kørte ned på hospitalet. Og jeg tør ikke at gå tilbage der til. Hvor er en der? Stop! Der er en politimand. Nej, jeg ikke kører. Hvor meget skal vi vide? Okay, det er bare sådan en simpel trafikstop, ikke? Hvor meget skal vi vide med, at der er nogen, der skyder dem med? Hvor meget skal vi vide? Det ender altid med sådan noget, inden du kommer i service. Det er bare sådan, at man bliver stoppet for rødt lys, og alligevel så skyder de. Hvad så, min ven? Er det mig, der bliver stoppet nu? Hvad så? Mig? Ja? Du stoppede ham? Hvad mener du? Ja, du stoppede ham. Jamen, han lige ved, og så jeg lige, du kørte ind på fortovet. Nå. Ja, okay. Nå, jamen jo, jamen. Det må du gerne. Altså, du kender mig ikke, eller hvad? Fra stationen? Nej, altså. Men jeg kunne godt lige tænke mig at sætte kørekort. Jamen, du kender mig ikke fra stationen, eller hvad? Du kan ikke huske mig fra i morges. Fra stationen. Ej, jeg var sgu ikke herinde i morges. Goddag. Gå lige væk. Hallo. Du er reddet, bror mand. Du er reddet. Ja, så det skal I. Skal jeg lige tage dig ud af håndjern? Ja, det må du faktisk gerne. Men du kan ikke huske mig. Jeg er sgu da civilbetjent, din bonge. Er du? Ja. Jeg har sgu da ikke snakket med dig i morges. Nå, så ved jeg ikke, hvem jeg snakker med. Eller jeg ved i hvert fald godt, hvem jeg snakker med. Ja, en civilbetjent sgu da. Ja. Jamen, jeg kører bare ikke inden, tror jeg. Jamen, så må du have en god dag. Jamen, i lige måde. Jamen, ej, lad mig lige have... Ej! Der er sgu ikke meget til at overbevise ham. Jeg sagde til noget med ikke civilbetjent. Og jeg har ikke noget kørekort. Ej, det er let egentlig. Skal jeg vide, om det virker hver gang? Skal lige prøve at blive stoppet af en anden betjent? Jeg skal lige se, om han kører derud. Prøv lige vent lidt. Vi skal lige ud. Jeg skal lige se, hvor langt jeg kan trække den her. Vi skal lige ud til det der bankeri der, og lade som om vi er betjent. Jeg skal lige se, hvor langt jeg sådan lige kan holde den kørende, den her, at jeg er civilbetjent. Hold op, hold op, hold op, it's working. Ej! Det var meningen. Det er min kollega, det der. Mig og min kollega, vi er bare på vej ud for at nakke de der bankerøger, altså. Jeg håber, at andre også tror på det. Det kunne være grinerne. Er jeg kørt forkert? Nej, det er jeg ikke. Prøv at vi flyver ud over her. Det er altså nødsituationen, det her. Ej! Please virk. Jeg kan godt mærke, at vi skal altså lige... Vi bliver lige nødt til at holde sådan
et pitstop ud af det her. Og den har det altså ikke så godt i bilen. Og den er. Så er vi klar igen. Så er den gutter. Jeg skal se. Oh. Så er vi ankommet. Nå, og der er... og en af vores kollegaer er allerede død. Nå, han er klar igen. Nej, jeg må forlade området, men... Ja, det er sgu da mig. Så skal jeg lige sætte i pistol, for jeg tror på dig. Jamen, prøv lige, kom lige. Det er fordi, jeg har ikke lige nået at tage et tjenestevåben dernede, for jeg er sådan lige blevet civilbetjent. Har du ikke et ekstra våben, jeg lige kan få? Så tager man et ekstra våben? Ja, bare et eller andet, altså... Så kan jeg ikke få din taser eller et eller andet, så har du en pistol. Ja. Vi skal jo holde sammen, vi kollegaer og alt muligt. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Ja, ikke alene. Er det i orden? I orden. Du kan bare kæmpe mig Frederik. Ja, okay. Hej Frederik. Mig og dig, hvad hedder du? Hvad hedder du? Jeg hedder, lad os bare kalde mig for Benny. Så ved jeg jo, du ikke hedder Benny, ikke? Hvad hedder du? Nå, jeg hedder Josefine. Hvad fanden er det, du har givet mig? Ja, det er bare en granatlunch. Er det i orden? Ej. Hvad så? Ja, kig bag dig, bror mand. Ja, fuck det, mand. Hov, nu slår han sin ven ned. Giv mig lige ammo! Gøtter! Skal du ammo? Hvor min mor, vi skyder hænder! Jeg synes bare, vi skal komme ud med, hvad laver I? Hænder på min mor, vi skyder hænder! Oh, shit, mand. Det finder vi os ikke i, gutter. Det finder vi os ikke i, gutter. Skub han, skub så! Hov, nej. Nå. Ej, jeg blev bandet af anti-cheaten. Nå, men jeg håber da jeg lige fik stoppet det her bankeri det. Ja, jamen, så kan jeg godt mærke, at så kommer vi nok ikke ind på den server igen, selvom jeg godt kunne lide den. Nej, det er også nederen. Så har vi Erocity RP, eller Erocity RP, eller hvad fanden. Ej, jeg har en hjemmeside. Jeg elsker altså at tjekke sådan en servers hjemmeside ud. Hvad var den var? Erocity. Jeg skal ikke lige tage af, jeg hedder Lego Star Wars Gaming, okay? Erocity.dk. Nå, okay. Hvad hed den ikke det? Nå, så kan det godt være, at de ikke har en hjemmeside alligevel. Hey, vi hører noget klamt. Der var sådan en flue, der landede på min skærm, og så maste jeg den. Sådan med mine fingre, og nu ligger der bare sådan en flueindvold på min skærm. Det er sådan en uge siden, og jeg har stadig ikke gjort min skærm ren. Er det ulækkert? Er jeg ulækkert nu? Jeg burde ikke have sagt det der, kan jeg godt mærke. Jeg har lige exposed mig. Jeg skal selvfølgelig stoppe med at expose mig selv. Hvad fanden er der sket her? Hvad fanden er der sket her? Ingenting. Mener du? Jeg kan godt se, der er sådan en bue. Der er ikke sket noget af dig? Jo. Bah. Hvad der skete? Ja, der er sådan en bue. Der er sådan nogle hundebuer, eller hvad man vil kalde dem lige her. Kan jeg ikke se dem? Og jeg kan løbe igennem dem. Altså, jeg kan ikke se dem, eller hvad? Har du røget et eller andet i dag? Ja, det tror jeg. Det tror jeg også. Ej, hallo. De er sgu da lige her. Nej, det har de set til dem ikke. Ja, sorry, jeg har fået den på hjernen, den der sang. Undskyld. Skal vi lige se, om jeg kan lave et trick her? Hvad så, man? Ja, okay. Må du godt bare overhælde mig sådan der? Toucans! Nej, hold kæft. Nå, okay, undskyld. Hold da kæft, hvad sker der her? Nå, han var sød om det egentlig. Så jeg bare undskyld med det samme. Ej, åh! Det reddede mig, det der. Hvad? Det reddede mig. Dum, jeg er bare sådan den sygeste, sådan... Jeg er ligesom dem der, hvad hedder sådan nogle der gladiator, eller sådan nogle der med tyren. Ej! Dem der går med det der røde ting, og så skal de undgå tyren, prøv at se. Nå. Du kan... det var han ikke. Nå, det er synd. Han bliver bare mast. Ligesom den der flue, jeg mast på. Ja, okay. Sorry. Ej! Ja, okay. Måske jeg ikke sådan en tyrefægter alligevel. Tukans! Okay. Tukans, bror mand. Tukans! Jeg kommer ikke til at sige tukans. Noget. Tukans! Tukans! Nej! Tukans! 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 Slå mig! Slå mig! Tukans! Tukans! Tror I er... Tukans! Tukans! Jeg skal altså bare ned i tøjbutikken. Nej, hvad sker der? Tukans, kom ind i bilen! Nå, nu kæft. Tukans, tukans. Tukans, tukans, tukans. Nej, nu! Tukans, tukans, tukans! Hvad sker der? Yeah. Tukans, du skal med ind i bilen! Nej! Du skal med ind i bilen! Nej. Hvad sker der? Du skal med ind i bilen! Ej, hvor det smadrer det her. Du kæft. Nej, er du okay? Nej, sorry. Nej, Tukans. Nej, Tukans, slap af. Hvad hedder du? Jeg hedder Hassan. Gud, gør du røv. Jeg hedder Bob. Slå ham ned. Nej, lad være. Men jeg har lige et spørgsmål. Ja. Jeg har lige et spørgsmål. Hold op. Nej. Hvad sker der? Prøv lige. Det er et godt spørgsmål. Hvad foregår der? Tror du, han bøger på dig? Blev han i bandet? Bandede du ham lige? Ja, jo. Jamen, din mikrofon, den virker altså ikke sådan rigtig helt. Det har du nu. Tukans! Hvorfor spørger du, hvis du bare giver mig det? Tukans! Du har skrevet.
Jeg er stor fan. Jeg hedder ikke dig igen. Åh, oh, jeg er admin. Altså. Er der en mo? Er der en mo? Der er en mo. Der er en moder, som vi demmer. Jamen, det er jo nederen for dig. Åh, oh, ja. Det igen, det... Der er et eller andet, der siger mig, der er en modder inde her. Brugerliste. Okay, hvem tænker vi? Nu skal vi lige se. Hvad er det... Vi finder det højeste ID, det er indtil videre, så er det ham der Abdi der. Der nej, det er det ikke, det er ukendt, der er 302, nej, det er mig. TP til person, nu skal vi se, TP til person. 340, han er ikke inde. 338, det er ham her, nu ser vi lige. Oj, er det ID, hallo? Nej, du kan ikke se mig. Nej, okay, jeg kan ikke se dig. Nej. Men så er du modder eller hvad? Nej, er det dig der modder? Nej. Er du sikker? Men ham der, han skal lige arrive. Nej, men han er lige, ja okay, er du ham sikker? Der, ja, det er ikke mig. Jeg ved faktisk ikke, om det er. Det, hvorfor modder du? Det er ikke mig, bro. Hello, hvorfor modder du? Det er ikke mig! Lad nu være med at modde. Ej, lad han da ikke slå efter det mig. Det er så dårlig stil, du modder. Ej, jeg er en god admin. Okay, han holder herude en hurtig... Oh, han er en lidt hurtig biler med. Hello, Tukans. Vi citerer ham lige hurtigt. Hvorfor danser han bare? Må ikke... Okay. Hvad så, mand? Hold da, hallo. Fanden, hej. Altså, hvad sker der? Ja, hold op! Okay, måske det er ikke ham. Prøv lige, gutter, jeg prøver... Kan jeg få et lift ud i ingenting? Så er det faktisk en gammel mand. Prøv lige, jeg prøver at finde en modder. Jeg kan ikke finde en modder, når jeg bare tb'er til mig. Okay, jeg prøver lige, jeg går lige hurtigt ud af... Hey, jeg tror, vi fandt modderen. Okay! Jeg tror bare, jeg bander 337. Det kan være... Jeg tror, det var ham, der er modder. Jeg er ikke sikker. Hallo? Hallo? Var 337 admin? Nej, tror ikke. Nå okay, så tror jeg, du var ham, der måttede. Han havde lige fået den her spinderen. Nå, godt op, Tukans. Hey, Tukans. Ja. Jeg kan bare høre det på din toneleje, mand. Ja, det er fandme lort. Det er fandme lidt lort, ja, det er 338, der måtter. Ja, nu får du ved ikke, hvor det. Jeg tror, at vi lige finder en anden server. Så det kan være, vi kommer tilbage og admin på den en anden gang. Men jeg kan ikke huske, hvad den hedder, faktisk. Så bandede jeg bare ham der 337, selvom han ikke var måttet. Nå, ja, det går nok. By RP. Ej, så har de en hjemmeside, sgu da. Ej, kan I huske min troller som admin-serie? Det ville være grinerende nok, hvis jeg gav bringe den tilbage igen. Det ved jeg ikke. Den blev ikke taget så godt imod, da det, hvad det hedder, da jeg lavede den sådan først, men det er sådan, jeg ser flere og flere kommentarer, hvor de sådan, hey, hvornår er du admin igen og sådan noget, så det ved jeg ikke. Det kan være, jeg skal... Hvad var det, de her hjemmeside hed? Byrp.dk? Åh, oh, endelig. Jeg kunne ikke høre en skid. Hvad var det, deres hjemmeside var? Gadetanken.dk? Den virker så heller ikke. Hvad med byrp.dk? Okay. Hvorfor er det, I sætter hjemmesider ind, der ikke virker? Altså, jeg vil bare se, at det er hjemmeside. Prøv at vente, de her, de er sgu da samme med... hvordan skal vi se ud? Skal de se her? Hvem skal vi være? Dum en gangster, mand. Det skulle sgu da 50 cent, det der. Skal de se, hvem har vi? Der må sgu da være nogle griner end nogen. Vi tager Lester, ham tager vi. Det er fandme i orden, det der. Forlad lejlighed. Hvordan forlader jeg min lejlighed? Ej, så skal jeg gå sådan her hele tiden. Åh, er det rigtigt? Man kan ikke stille nogle biler på de her filer her. Hvad fanden? Så er der bare en vogn fra TV2. Det er sgu da vildt nok. Kan jeg tage den? Nå, den her server, de lagger så meget, at der er sådan... Der går lige sådan 2 sekunder efter, man har slået nogen, til de falder om. Prøv at se. Nå, han faldt slet ikke om. Okay, fedt. Nej, prøv at se den her. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det, men jeg ikke har fundet nogen endnu. Jeg er lidt bange for, at jeg er i solo-session. Kan I huske det? Kan I huske nogen? Det er jer, der spiller for i mit lang tid. I kan godt huske, dengang jeg kom i solo-session på server også. Det er faktisk virkelig lang tid, siden jeg prøvede det. Du har 0,5 minutter tilbage med testen. Okay. Hvor lang tid er 0,5 minutter? Hold da kæft, den er hurtig den der. Hvordan tager jeg sele på? Nå, sådan her. Ej! Test drive! Der er kun 10 sekunder tilbage. Nå, jeg håber, jeg bliver teleporteret tilbage igen, fordi jeg ikke gider altså ikke at løbe hele vejen ned i bilforhinderen igen. Åh, det gør jeg også. Jamen, den var fed nok. Hvor stod der? Toggle front door. Hvad? Prøv lige vent lidt. Nå, okay, jo. Jeg tror, de dørene faldt af, når man gjorde det. Hvorfor kan jeg ikke? Ej, jeg skulle aldrig have testkørt den. Fordi nu kommer den her menu ikke frem til at købe biler. Nej. Hvad gør jeg? F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11. Hvad fanden er det der? Dronekamera. Lad mig nu køre. Ej, hvor er jeg sur. Jamen, så skal vi jo løbe hele vejen tilbage til mit by igen, altså. Det skal vi ikke tænke på. Prøv at vente, det er sgu sådan en server, hvor det er, der man kan ringe til alt muligt. Ja. Prøv at se her. Vores services. Nu ringer vi til... Hold op, der er mange mekanikere. Vi ringer lige til Torben Jensen. Hvad fanden kan vi ringe til? Mark Nielsen. Ham tager vi. Han er godt nok mekaniker, men altså, det kan være, han vil køre os rundt alligevel. Altså, hvorfor er der ingen, der tager deres telefoner? Så ringer vi til Oliver Christensen. Tag den nu, Oliver. Oliver, ikke skuff mig. Tag den nu.
Tag den nu, Oliver. Hvorfor er der ingen, der tager deres telefoner, altså? Oliver Hansen, du lyder som en fornuftig mand. Kom så, tag den nu. Umuligt, der er 5 personer, der ikke tager den. Hvad med politiet? De må skulle tage den. Vi ringer til Michael. Ja, hallo, det er det danske politikorps. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Hej. Hallo? Hvad så? Hvad fanden er det her? Hallo? Det er fordi, jeg vil gerne anmelde noget. Ja. Kan du ikke lige komme hen til mig, så jeg vil gerne lige anmelde det. Okay. Fedt. Altså, så kommer du herhen, eller? Hvor er du? Henne ved sådan en... Ved du godt, hvor den der store bygning, der er ved at blive bygget? Nå, ja. Ja, henne ved den. Ja. Gider du det her med at gøre det så ægthedet? Kommer du herhen, eller hvad? Du lyder bare lidt sjov. Hvad? Jeg troede sgu da politiet, de skulle holde sig profession. What the hey, dig. Nej, snak ordentligt til politiet. Ja, snak ordentligt til de civile, altså. Kommer du herhen, eller hvad? Jeg kommer lige, Romeo. Det skal du ikke tage dig af. Nej, det er jeg ligeglad med. Bare så længe du kommer. Okay, men jeg kommer lige om en time. En time? Ej, jeg kommer nu. Ej, hvor fjollet, så sagde du bare en time, altså. Fjollet. Ja, nej, kommer du. Nej, jeg kommer nu. Okay, hvor langt så går der? Ja, 5 minutter. Jeg skal også lige finde dig hen. Det er lige ved bilforhandleren. Nå, ja, okay, nå, det er der. Ja, jamen, så er der lige om 2 minutter. Ja, hvor er du henne nu? Ja. Hvorfor skal du spørge så meget? Fordi jeg vil gerne have... PD, gider du rykke røven og komme herhen, altså? Hold nu gæmpe! Jamen, det var sgu da tage 100 år, det der. Ja, hej, jeg kan ikke få en bil ud, når vi snakker. Ja, nå, hedder du Michael, eller hedder du Michael? Du skal ikke kalde mig for Michael, nu bliver jeg gal. Hedder du Michael? Nej, ja. Du skal ikke kalde mig for Michael. Ja, jo, du må godt kalde mig for Michael. Ja, vi ses, Michael. Du er ikke så sød. Okay. Jeg vil ikke have, at folk kalder mig for sød. Jeg er hård type. Det er ikke sejt at blive kaldt for sød. Hvad der sker herinde? Hvorfor det, hvad der larmer sådan herinde? En rygter! Hvad? Så nikker han bare en skæld. Det så du ikke vel, Michael? Vent, er det Michael det her? Ja, det er det. Det så du ikke det der vel? Nej. Hvorfor lyder du så høj i mobilen? Og så når man snakker med dig, så er du bare, snakker du bare mega lavt. Prøv. Hallo! Jamen, det er stadig lavt. Nå, du virer sgu da sådan fra Call of Duty. Nå, skal du fordi, have en på gassen, eller? Jeg vil gerne anmelde den der bilforretning. Ja, Hvorfor tog du dine bukser? Ej, det er mærkeligt. Nej, jeg ringer til en anden en. Nej. Okay, hvad vil du? Bilforretning, eller? Ja, de vil ikke sælge mig nogen biler. Oh my god, kom. Skal du synes gå så dum? Ja, okay, prøv lige at gå klar over, at det er en skade, det her. Nå, okay, undskyld. What the altså. Hvad vil du? Kæft, hvor er du egentlig grim? Hvad siger du på at se dig selv? Ej, hvor er du klam at se på? Du er grim mand. Ja, og du er skaldet, altså. Gå med dig. Vi sagde med dig. Har du problemer med skaldede mennesker? Ja, har du problemer med mig, eller hvad? Ja, det har jeg klart. Ja, du skal være glad for, at Michael han er. Okay, Michael. Ja, Michael. Hold mig, Michael. Ja, Michael, hold mig. Hold mig, er klar over, hvem du er. Er du klar over, hvem jeg er? Det er mig, der styrer byen, mand. Det er mig, der gør det. Prøv, du ligner kraftigt med en eller anden Michelin. Okay. Ej, slap af. Ja, du var ham, der begyndte. Ja, du var faktisk ret i. Jeg har ham. Hvad? Det er fandme i orden, det der Michael. Spyt på ham. Vi spytter på ham. Spyt på ham, Michael. Vi tisser på ham. Hvad, vi tisser på ham? Ej, det er bare mærkeligt, Michael, det der. Jeg er lidt bange for ham. Han spytter lige på ham. Sådan, Michael. Skal du have hjælp? Hvad lærte man så af det, var? Hvem er gammel nu? Ja, det tænker jeg nok. Hvorfor går jeg sådan her? Nå, kom. Nå, jeg havde du ikke... Øj, hørte du ikke det der? Han kaldte dig for et fedt bøssedyr. Ja, men han er skaldet, så det er fint nok. Nå, jamen jeg vil gerne anmelde... Hold da kæft, der er mange biler lige pludselig herinde. Ja, det er jamen jeg vil gerne anmelde dem. De vil ikke sælge noget til mig. Du går jo bare herover, så... Du ved... Skal du... Den der... Alt... Og så trykker du op, ja, så kan du sådan på den der... Ja, du behøver, prøv lige, du har lige sagt L, du kan lige så godt gå fuld OC nu, kom. Nå, okay, så trykker du op på den der køretøjsfremvisninger. Ja, den er der så ikke. Det er ligesom der problemet ligger. Jeg testkørte en bil, og nu er den der ikke. Ja, det vil jeg gerne, kom. Du kan købe en politibil. Har du ikke en anden bil, jeg kan købe af dig? Ej, det går nok heller ikke, du får en politibil. Nej, lige præcis, du er det. Jeg tror måske også, vi skal hjælpe ham her. Michael, jeg trådte på noget, jeg tror det er noget lort. Michael. Hvad så, var? Fuck, hvad så skaldefar? Skal vi hjælpe ham? Kraftedeme ikke kalde mig skaldefar, mand. Hold nu mund. Skal vi hjælpe ham? Jeg gider ikke hjælpe ham. Det er værst. Ej, du er så ulækker. Hvad hedder det? Det er mindst, jeg knækker mit æg, ikke, mand? Hvad er det nu, det hedder? Mig?
Jamen det er bare fordi der er det der lille problem. Han er ikke den eneste, der er skaldet. Ej. Ej, hvor du grim at kigge på. Du har ikke gået øjenbryn. Ej. Ja, okay, sorry Michael, sorry Michael. Hold nu op, når de voksne snakker. Ej, du er virkelig ulækker at kigge på og grim. Jeg ved ikke, skal vi ikke bare dumpe ham i en havn? Nej. Kom her. Nej, nej. Ja, men du kan ikke hjælpe eller hvad? Altså, vi vil bare hjælpe dig, nu har du fandme kæft. Hvad? Bare smid ham her. Nej, nu. Hvis du lige vil have mundskyld, jeg skal lige hurtigt noget 2 sekunder. Ja, så skal du ligesom ikke følge med, vel, din bonghoved. Din skældet, nå! Hvorfor kan jeg ikke ramme dig? Hvad sker der? Er du? Okay. Hvad? Det er politiet, han er voldsomt! Nå, hvad jamen, jeg ved ikke lige, han... Satan, jeg har det godt igen. Har du? Nå, skulle tjekke ind, mand. Nå, jeg går lige ud igen. Nej, der er nogen, der ringer. Satan. Au, hvad sker der? Jeg har lige taget dig på hospitalet. Jeg er lige slået mig. Hjælp! Er du læge? Nej. Okay, mekaniker. Okay, fair nok. Vi skal lave nogle strategier. Jeg har lige reddet dig, hvad mener du? Au! Få se mig! Ej, det er smadret det her. Jeg skal altså lige finde nogle andre at snakke med. De der Michael og ham den skættede, de er så mærkelige. Hvordan kommer jeg ud herfra? Ej, hvor er jeg henne? Chok. Hvordan kommer jeg ud herfra? Jeg ved, nu skal... Nej. Sådan her. Jamen, jeg har fået at vide, det hjælper. Dum en fed bil. Ja. 31,5 millioner, det er hvad sådan en af den koster. Har du givet 31,5 millioner for den der? Hvad? Har du givet... Så er den jo pisse grim. Ja. Den er fed, men hvis du giver 31,5 millioner for den der, så er den jo mega grim. Jeg gav kun 50.000, da jeg købte den. Og nu er den så 31,5 millioner værd? Den er vanvittig. Det er helt sygt, så den er bare stiger. Hvem er der skriger? Det er Mark, hvis ikke han tager meget af dig. Mark, hold lige kæft. Hold lige kæft selv, mand. Hvad kender du mit navn, hva'? Sådan snakker du så. Jamen, det er lidt svært at... Ja. Nå, jamen de herrer, I må have en fortsat god aften og sådan noget. Jeg er ikke i lige måde. Altså, hvorfor er det, at alle de har problemer med mig, de pludselig? Først ham den skaldede, nu dig. Jamen, hvem er der? Ikke i lige måde, skaldpanden. Det gjorde jeg da ikke, du er dig, der sagde, jeg var grønt. Hænder! Ja, jeg kan komme back ind, de skal væk. Altså, hvad sker der? Hold kæft, hvor der kaos her. Hold op! Nej, det behøver jeg ikke. Okay.